skal knække. Jeg skal knække. Åh. Hallo. Nu knækker du stykket over. Nej, tag en hel hver. Ja. Okay. Oh my god. Det betyder det. Det er bare chokolade. Det er ikke bare chokolade. Det er Dubai-chokolade. Mm. Oh my god. Kan vi kolde den? Hvad er bedømmelsen? Hvad? No. No. Kan jeg trykke? Ja.